Hej alle sammen. I dag vil jeg vise mit outfit. Det er slet ikke så meget ind, så jeg vil gå i gang med. Først og fremmest har jeg haft lidt for hele dagen, og så har jeg til morgen forberedt hårhuset. Der har jeg den her top på, og den her top på, jeg kan faktisk ikke hvor det kommer fra, den her crossfit. Men farven er sådan lidt orange, lyserød, cremet, orange sådan farve. Jeg synes, den er rigtig godt. Så har jeg haft her stemmebukser på fra H&M med blomster, der passer i farven. Og så har jeg haft sådan en lille skidder på, så har jeg sådan noget for den. Men det er så, da jeg har sat af, jeg håber, at nu er det så hej hej!